Hvis ellers jeg overlever det her, så vil jeg viden om i dag, udover at fortælle om den nyeste viden inden for dykkersyge, også vise indslag fra Sverige og Norge. Vi har nemlig lånt indslag fra vores søsterprogrammer Schrödingers kat og Videnskabsmagasinet. Først så skal vi tilbage i historien. Den store engelske forfatter William Shakespeare, han havde nemlig gennemskuet noget om hjernen, som han i høj grad brugte i sine geniale tekster. Sådan der. Så stikker du hovedet ned, lemper masken i krogen, så den bliver fyldt af. Ja, og så trækker du bare og stiller den. Okay. Når man så skal tømme sådan en maske for vand her, så presser man roligt ovenpå her. Ja, lægger hovedet let tilbage og puster ud gennem næsen. Præcis. Ja. Og kig på mig. Ja, den er tynd. Godt. Det er nøjagtigt det samme, vi gør, når vi er nede i vandet. Okay? Og vi går ned på bunden. Sig mig engang, hvorfor skal jeg igennem alt det her? Hvis den bliver sparket ud af munden på dig, så kan du ikke trække vejret. Jamen, så kan du finde den igen, tage den i munden, tømme den for vand, og så fortsætte dit dyk. Og det næste, man kan lave i samme moment, det er... Mange af de øvelser, som man laver hernede på dybt vand, det handler jo om at undgå skader under dykningen. Og en af de ting, man gerne vil undgå, det er dykkersyge. For at forklare, hvad det går ud på, så har jeg taget en rød sodavand med. For i sådan en sodavand, der er jo kulsyre, som er blevet tilsat under tryk. Så når man så tager låget af sådan en sodavand, så falder trykket, og så vil kulsyren komme ud som bobler i væsken. Og det er faktisk det samme, der kan ske med den kvælstof, som man har indåndet nede på dybt vand, som er i den luft, man indånder dernede. Det kan også komme ud som bobler i blodet. Hvis man får dykkersyge, ja, så må man hurtigst muligt have noget ren ilt eller komme i trykkammer. Det kommer vi tilbage til. Men nu har norske forskere, de har faktisk fundet en alternativ, måske kur på det her problem. Hjelm på. Ja, og den lægger vi ned over hovedet på dig. Det er godt nok tungt, alt det her. Ja. Og så trækker du ned over ansigtet og gør fast her. Sådan der. Ja. Og når du kommer lidt længere ned, så går det et skridt baglæns mod højre, så kommer over på den platform. Du skal lidt længere ned. Og så går du over mod højre. Ja. Ja. Men er det altid